så kan jeg selv finde den til hvad man vil. Men du har brugt alle den her Det står bare. Nu hvor man kigger på smykker, prøv lige at se her, Maria. Nu hvor man har smykker i øjnene, prøv at se. Det dyr her. Nærmest er helt. Nu er det flot. Ja, så lad os